til den her video, hvor vi er tilbage i Minecraft. Jeg har noget, jeg gerne vil påstå. Jeg kom til at slette Mollywood, som I kan se sådan ikke her. Det var fordi, jeg bare for sjov prøvede en masse seeds, og så gik det ligesom lidt galt. Ja, så kom jeg til at slette det, så jeg tænker, at vi laver en ny verden. Den skal så hedde Mollywood. Det skal være survival. Ja, bare normal. Til bonuskiste, så prøver vi bare. That was legitness, eller noget. Det var bare, jeg skulle have et eller andet. Skrive. Start verden. Så er den i gang. Vi spawner lige op ad en landsby. Vi skal lige have bonuskisten. Sådan der. Hvad fik vi? Vi fik ikke rigtig noget godt. Så går vi op og kigger i byen. Der er en smed. Ja, hvor vilderen. Der var nogle bukser, et sværd, 3 sværd, wood, mad og sådan æbler og brød. Der var ikke noget. Så tager vi lige den her med. Jeg tænker, at noget af det første, jeg vil gøre, det er lige at finde et hus, og så derefter så gå på opdagelse lidt. Jeg vil gerne sådan prøve at se, om der er en ørken i nærheden eller et eller andet. Nej, her gider jeg ikke bo. Jeg skal bo et godt sted. Hvad med herinde? Så laver jeg bare lige hul i taget. Der går ikke helt hul sådan her. Det er bare lige, så jeg kan have nogle kister i loftet. Bum bum. Så går vi ud og udforsker, og jeg tænker, at vi går den vej. Der er et bibliotek. Nå, det går vi lige udenom. Ørken allerede. Den følger vi bare efter. Det kunne være, det var noget godt. Jeg synes allerede, vi har haft en perfekt start. Fordi vi har allerede fundet en smed og, sådan, og en landsby. Jeg ved ikke lige rigtigt, om der er noget i den her ørken, noget specielt. Det tror jeg egentlig ikke. Den ser ikke ud til at være noget specielt rigtigt. Det ser bare ud til at være et sandbjerg. Jeg tror, at den slutter på den anden side. Jeg tror ikke, der er mere. Vi går lige ud og kigger. Hui, der var mere. Så går vi bare videre. Grunden til, at jeg har lilla hjerter og blå armor, det er bare, altså nede i baren der, det er bare fordi, jeg bruger min egen texture pack. Det er bare sådan, så sengen også blå sådan lidt, det er bare noget, jeg selv har lavet. Det er ikke noget specielt. Jeg håber virkelig, at der er et eller andet her i ørkenen. Det ville være fedt. Så jeg ikke lige ud til, der rigtig er noget. Kan jeg ikke rigtig se noget. Deserttempel.
Jeg håber, der er noget vildt derinde. Der er også okay caves. Jeg skal lige munche noget brød og noget fisk. Sådan der, så er vi op. Så healer vi. Jeg havde det her. Når de sådan er begravet, ellers havde jeg helt klart bo i det her. Så graver vi ned. Jeg skal bare passe på ikke at ramme trykpladen. Tre. Meget. What? Syge ting. Jeg tager bare lige det hele med for en sikkerheds skyld. Guld. Håber der er noget, der er sådan en lille smule bedre. Bare en lille bitte smule. Tager vi den her. Sadler, gunpowder og knogler. 3 emeralder. Standard. Og 2 diamanter og en sadel hver. Lækkert. Så tror jeg bare vi går igen. Hvor kom vi fra? Kom der. Med en lille... Grunden til at det lyser op når jeg holder en fakkel i hånden, det er bare fordi jeg spiller med Optifine, og det er noget af det nye. Jeg skal bare lige herover. Undskyld hvis der er noget larm i baggrunden, det er bare mine forældre. Jeg skal lige op. Jeg tænker bare at vi udforsker videre. Jeg har allerede fået en vild sindssyg start. Håber at der bare kan være en landsby eller et eller andet. Det ville bare gøre det så meget bedre. Og der er en smed. Virkelig, jeg har virkelig ikke fundet det her på internettet, det her side. Virkelig. Det var bare, jeg skulle skrive et eller andet, og så fandt jeg bare på et eller andet. Desuden så synes jeg sådan lidt, når man skriver seed, så skal man aldrig skrive rigtigt, så man skal ikke stave ordentligt. Okay, stor øjeblik. 3, 2, 1. Nu. What? 3 sadler. Okay, vi skal lige se hvad jeg har nu. Jeg har næsten fuld iron armor, 3 sværd, 3 sadler, 4 diamanter, 3 emeralder, 16 guld, en bog med projektilbeskyttelse 3, TNT. What, det er sygt. Vi skal lige tjekke om landsbeboerne vil sælge noget. Hvad så? Jeg har ikke nok. Det var lige en emerald med. Så venter vi lige på at hun opgraderer sin shop. Tak. Nej, det gider vi ikke. Men vi vil gerne have nogle bøger. Så kan vi lave nogle bogreoler. Når vi kommer tilbage til en anden landsby, så kan vi allerede starte ud med at være rigtig sindssyge. Jeg tjekker lige alle landsbyboerne. Jeg vil også tjekke alle dem derhjemme. For at kigge om de vil sælge noget. Hey, dig der. Nej, jeg kunne have købt 2 emeralder, hvis jeg havde gjort det her. Den er god, men jeg har ikke rigtig råd til den alligevel. Det skal jeg lige lade være med at gå ned. Projektilbeskyttelse 2, det har jeg allerede en 3 bog, så jeg gider ikke købe en, der er lavere. Unbreaking. For dyrt. Jeg synes altid, det er vildt dyrt i de her shops. Som i virkelig alt for dyrt.
Og når jeg kan I lide min nye intro, hvis I kan, så lige skriv det i kommentaren. Den har taget mig lidt tid at lave. Det er også derfor, jeg ikke har uploadet endnu eller et eller andet. Jeg skulle lige lave den. Så hvis I godt kan lide den, så husk lige at skrive det, så ved jeg det. Så kan jeg bare blive ved med at bruge den, for ellers tror jeg, at I ikke kan godt lide den. Og så bruger jeg bare den gamle igen. Jeg var bare ikke særlig vild med den gamle. Okay. Jeg tror vist lige, vi skal ned og samle nogle ting. Ses om lidt. Bum. Jeg håber, der er gulerod og alt det der. Vi skal bare tage det hele. Og så kan det blive til emeralder. Jeg synes virkelig, nogle gange så... Altså, enten kan landsbyboernes sådan, byttehandler være rigtig gode for en, eller være rigtig dårlige for en. Det er ikke sådan, at det er lige. Sådan, at det er fair nok for begge. Det er lidt underligt, synes jeg. Fordi, jeg ved ikke, sådan er det vel bare. De ved ikke bedre. Bum. Præcis. Vi skal bare lige høste en masse kartofler og grøntsager. Gulerødder hedder det. Så kan vi bytte det op på samme deroppe. Det bliver godt. Vi får en masse emeralder ud af det her. Vi har allerede 4. Og jeg tror godt, wow, vi kan få sygt meget. Vi kan godt bytte os til i hvert fald 2 mere. I hvert fald. Så det bliver godt. Jeg ved ikke, har jeg overhovedet tjekket begge hus deroppe? Det tror jeg ikke engang. Hvis den anden er lige så vild, så er det godt. Prøv at se, når man så holder et eller andet, så kommer der lys. Også hvis man skyder med en bue med flamme, så der hvor flammepilen lander, der kommer der også lys. Det er sådan en meget fed opdatering. Jeg har i hvert fald ikke nok hvede. Jeg har nok kartofler. Og så... Jeg har i hvert fald også nok gulerødder. Bum. Vi skal lige se, hvad hans shop bliver til nu. Vi har 9 emeralder. What? Vi kan lave en emeraldblok. Ej, det er unfair. Det gider jeg ikke. 9 emeralder. Vi laver helt klart en emeraldblok, så skal den bare stå derhjemme. Hej, hvad vil du have? Lol, er han præcis man til? Så tror jeg bare, vi går tilbage. Men lige lidt, jeg skal lige have nogle kaktusser. Ups. Vi har fået nogle pænt sindssyge ting, synes jeg. Der er en husk. Yes, ham skal vi nok. Han er hurtig, mand. Hvorfor gik jeg efter ham? Det var måske lidt dumt. Men sådan er jeg bare. Egentlig så er jeg ret ligeglad med, om den her landsby er fuldkommen flækket. Prøv at se. Fordi det kan jeg bruge alligevel. Jeg skal bare lige have nogle... Hvis jeg... Ej, så har jeg ikke engang haft plads med det. Nej. Nej, det må ikke ske. Hvordan kunne den smadre mig? Hvordan kunne den smadre mig? Jeg havde næsten fuld rustning. Hvordan kunne den smadre mig? Skal jeg mine ting så meget igen? Hvis jeg mister noget af det, så bliver jeg vildt sur. Jeg gør lige sådan her. Sådan der. Så bliver jeg ikke lige flækket igen, mens jeg går over og henter mine ting.
Sådan der, så har vi også lidt kaktus. Håber virkelig ikke mine ting er væk. Godt nok kan de holde i 5 minutter, uden at blive taget op, men jeg ved ikke, om jeg er nået over. Det ville være så ærgerligt, hvis jeg ikke nåede over og når at få itemsene. Men det regner jeg med at gøre, for jeg er pænt hurtigt alligevel. Jeg troede lige, jeg døde der igen. Det havde været noget, så havde jeg ikke nået det. Okay, jeg tror nok, det var ikke her. Over ved landsbyen. Jeg tror nok, den er lige herovre. Der er templet i hvert fald. Så det burde være lige her omkring. Derovre. Skal have mine ting tilbage. Det var der. Det var der. Yes. De er der stadig. Det er bare sådan noget som emeralderne og min rustning. Ej, faktisk så alle tingene er ret vigtige. Den der skal jeg ikke bruge. Rustningen kan jeg tage på. Sådan skal jeg heller ikke bruge. Jeg skal ikke bruge den forgiftet kartoffel. Okay. Sådan der. Okay. Jeg vil gerne have en seng i hvert fald. Jeg skal lige lukke en kylling med. Så kan jeg i hvert fald få en madfarm. Jeg tror nok, det er derinde, jeg bor. Jo, det er det. Kom her, en kylling. Du skal have noget kylling. Kom. Sådan der. Så har vi en kylling. Vil I bytte noget? Bytte købmand. Nej, ikke noget der er værd at bytte i hvert fald. Så laver vi lige en emeraldblok. Bum. Jeg kan jo altid lave den tilbage, så bum, den skal stå der og se rigtig flot ud. Så skal vi have alle de gode ting hernede. Der. Lige nu har jeg kun en kiste, så den er ikke alt for vild. Men jeg sorterer bare lige. Giv mig lige lidt ro til at sortere.
Så tror jeg nok, jeg har sorteret. Det tog lidt tid. First Walker. Det vil jeg gerne have, men det kan jeg ikke lige få. Ej, det var faktisk ret dumt af mig, det der. Jeg er nødt til at lave en diamond hack i hvert fald, fordi jeg skal bruge den. Altså, jeg vil ikke bruge den til bare at mine alt muligt tilfældigt. Jeg vil kun bruge den til at mine obsidian, indtil vi har nok til en netherportal. Og så vil jeg så begynde at bruge den til normal brug. Men så tror jeg afslutter episoden her. Det var sjovt at spille, og det var faktisk en pænt vild ny begyndelse. Hvis I kunne lide videoen, så smid like og subscribe, og så tror jeg da bare, at jeg vil se jer i den næste video. Farvel!